Selvom indholdet her. Men det jeg altså vil gøre, det er at fortælle først, hvordan har vi skruet sådan et forløb her sammen, og så bagefter fortælle lidt mere om indholdet, om det konkrete. Så det ene, det er ligesom, fordi vi udviklede i samarbejde med Vindingsskole og nogle andre skoler, hvor vi gjorde noget tilsvarende. Der var vi sådan ude også at prøve at sige, jamen, hvordan kan vi lave sådan en praksisnær kompetenceudvikling, så vi udviklede på formen samtidig med, at de lærere, der var med, de rent faktisk fik noget kompetenceudvikling og fik noget inspiration til, hvordan de kunne arbejde. Og så har vi fået en model for, hvordan kan vi gøre det her fremover, som selvfølgelig kan justeres på osv., men vi har i hvert fald en grundmodel. Og det er den, jeg vil fortælle jer om først, og så fortæller jeg, hvordan så det så faktisk ud op i Vinding. Der er sådan ligesom fire faser i den, kan man sige, før vi går i gang altså. Og det ene er, at vi har en indledende kontakt med en eller anden form for kontaktperson om, hvad skal det her overhovedet dreje sig om, og hvad er formålet med det, vi skal i gang med, og hvad er det, vi forestiller os. I det her tilfælde med Vindingsskole, så var det sådan, at jeg var i kontakt med SEGA, og vi aftalte så, hvad det var, og vi havde faktisk mange ting i spil, men hvor han så nåede frem til, at det kunne være fedt, hvis vi kom og hjalp med noget med iPads i indskolingen, fordi at de netop havde fået en masse iPads, de havde også haft netop sådan et kursus på 1 eller 2 dage, men de var ikke rigtig kommet i gang med at få brugt iPads'ene sammen med deres elever. Så det synes han, at det kunne være en god ting, hvis vi ligesom kunne være med til at skubbe det i gang med, når de nu var blevet præsenteret for dem. Så det vi gør derefter, det er så, at vi siger, hvem er det, der skal være involveret i det her projekt, vi har? Og så har vi det, vi kalder et indledende møde. Det skulle jeg måske lige køre videre her, for så kan I lige se, hvad det er. Det er sådan et møde, hvor vi har afklaringer, men også hvor vi får fortalt, hvem er vi fra Vifinding, hvad er det, vi kan bidrage med. Dem vi mødes med fortæller selvfølgelig, hvad er det, de laver, hvad er det, de kan have behov for, at der skal foregå. Og vi begynder sådan at skærpe ind og brainstorme lidt på, hvad kunne det så være for noget, og hvad kunne vi forestille os, hvordan kunne det se ud. Så går vi typisk hjem og ligesom prøver at sige med alt det, vi nu har hørt om, hvad er ønskerne fra i det her tilfælde Vindingsskole. Hvad ønsker for dem, og hvordan er det, vi kan se det, hvad er det, vores bidrag skal være, så går vi hjem og arbejder lidt på nogle forslag til, hvordan kunne vi så se, det kunne se ud, og så mødes vi så igen og har det andet møde. Ja, nu har jeg sådan, jeg gør det slet ikke rigtigt i forhold til det her slide, kan jeg se, jeg kører igennem, fordi det var det, jeg lige har sagt. Men i forhold til det andet møde, så der fastlægger vi så mere helt præcis, hvordan er det her, det skal køre. Og vi forventningsafstemmer det, siger, hvad er det vores roller som konsulenter er, hvad er det undervisernes rolle er. Det er jo blandt andet noget, vi fandt ud af, var rigtig vigtigt sammen, da vi arbejdede sammen med Vinding, at finde ud af, jamen, hvad er det, vi forventer, der skal være til stede, hvad skal vi være klar med i forhold til iPads'ene for eksempel, hvad skal der være installeret af programmer på dem, hvordan skal de kunne køre, skal der være et smartboard, vi kan køre noget på, og alle de der ting, hvad er det, vi forventer, ligesom er der bare, når vi kommer. Hvad er det, vi gør som konsulenter, når vi mødes, og hvad gør underviserne? Så har vi arbejder sådan lidt med to modeller. Det ene er så, altså i forhold til Vinding, der kom vi så op, og nu tror jeg alligevel, jeg vil fortælle jer det her. Vi blev enige om, at vi skulle være der i 5 undervisningsgange. De ville have det her forløb, hvor de ville gerne bruge iPads. De ville gerne lave noget omkring himmelrummet, og det var et samarbejde mellem lærerne fra dansk og naturteknologi. Så de havde et ønske om, selvfølgelig at de to fag skulle der tages højde om rent fagligt, og jeg tror de kørte over 3-4 uger, og hvor vi så kom 2 dage om ugen og var med i en del af undervisningen. Og det, der så blev vores rolle i det, det var, at vi præsenterede de apps, vi skulle bruge, og sådan rent teknisk for eleverne og for lærerne. Og lærerne, de stod så for det faglige indhold. Hvad er det, der skal være her? Og når så eleverne, de begyndte at arbejde, jamen så var det både lærerne og os, der gik rundt og hjalp. Og det betød selvfølgelig, at lærerne måtte hjælpe på den der teknik, som de kun lige sådan havde mere eller mindre kun lige havde fået set måske. Og vi måtte til gengæld hjælpe med det her fag, som vi ikke nødvendigvis vidste vældig meget om. Selvfølgelig på et eller andet plan vidste vi noget, men altså det vil sige, så gik vi ligesom ind og var der begge parter til at hjælpe. Det, der så stod på slidet lige før, det var, at,
at det vi også kunne have, det var at have et teknikmøde. Det havde vi faktisk med lærerne op på Vinding, hvor det bare var en time på deres, alt det her foregået på deres teammøder, skal lige siges, at det er der, vi har haft, så det har været et led i deres almindelige forberedelse. For noget af det, vi jo også er klar over, det er, at I som lærere har super travlt, og ikke har tid til at presse en masse ekstra ind, så vi har også ligesom let efter en model, hvor man kan sige, at det her det kan gøres som en del af det, I i forvejen gør. Så det vil sige, at den her forberedelse har vi lavet på teammøder, der alligevel blev afviklet, hvor man så forberedte det her konkrete forløb, som alligevel skulle forberedes, og så er det blevet gennemført, og så har vi været der. Og fordelen er jo så, at vi er der til at præsentere den her teknik, så elever og undervisere og lærere lærer det egentlig samtidig. Dog valgte vi op i Vinding, og det var lærerne så rigtig glade for, at vi lige var der en time på et teammøde også, og sådan lige lave en hurtig gennemgang af de her apps, vi skulle bruge. Det betød, at de vidste, hvad det handlede om, de havde set det, de havde lige haft det i hænderne, men det var jo ikke sådan, at de følte sig nødvendigvis stærk nok til at bare gå ind og have styr på det hele, når undervisningen den skulle gennemføres. Og det var så noget, altså man kan så sige, det der også er fordelen ved, at vi kom ind i undervisningen og var det, det er, at der er en masse ting, som jo typisk går galt, netop når man står i situationen, som vi ikke får med, når vi holder kurser, så I ved, hvor man kommer ind og er et eller andet sted, fordi man tænker ikke på alle de der sådan praktiske ting, der lige skal løses undervejs. Så fordelen ved, at vi var der, samtidig med at vi så gennemførte, det var jo så dukkede de op, og så kunne vi samtidig også forvise den del til lærerne, hvordan er det, vi løser det her. Og noget andet var så, at eleverne selvfølgelig også fandt ud af det, og var meget, meget hurtige til at finde ud af, hvordan de skulle problemløse. Det, de valgte op på Vinding, det var, altså det vi også prøvede at hjælpe med, når vi er der, det er så at sige, hvad er målene med det her? Og det er selvfølgelig både, hvad er de faglige mål, som det selvfølgelig er jer som lærere, der vil kunne sige, jamen det skal være sådan og sådan og sådan. Men også sige, hvad er de IT-mæssige mål, når det nu er det, vi kommer ind og bidrager med. Og her deroppe i Vinding, der var det sådan ligesom, at læreren de havde det her med, at det skulle være sådan, at eleverne fandt ud af, at man faktisk kunne bruge en iPad til andet end at bare spille på. Så at det måske blev noget, der blev naturligt for dem, at de gjorde mere end det med deres iPads. Og den anden ting var så, at lærerne de gerne ville have, at de kunne bruge iPad'en som et præsentationsværktøj. Rent fagligt, der havde de så på natur- og teknologi siden målene, at eleverne skulle have kendskab til solsystemet og de enkelte planeter, og så deres indbyrdes forhold. Mens de i dans, der skulle de kende noget til tekstgenre og produktion. Og de tre ting, vi så lagde os fast på i forbindelse med det her projekt, det var så, at de skulle vide noget om, hvordan laver man, hvad er en fagbog, og hvad er det for en type tekst, hvad er en reklame, og hvad er det for en type tekst, og hvad er et eventyr, altså sådan mere litterært tekst. Så det var sådan det, vi gik i gang med, og så ud fra det, så er det jo, vi begynder at sige, okay, hvis det er det her, der er målet, I vil gerne have noget, der kan, hvor de kan præsentere de her ting, og vi vil gerne have de her forskellige genrer, hvad kan vi så komme og bidrage med at sige, det her, vi kunne bruge de her apps. Det vi så gjorde, det var, at vi kom ind, vi har sådan lige nogle basis ting. Det skal lige siges, altså Kim, du skriver jo bare, hvis det er, men også Christian, hvis du gerne vil sige noget, så faktisk op der ved siden af mikrofonen, der er der sådan en, som man lige kan række hånden op eller gøre noget, så hvis I nu sådan gerne vil ind og sige noget og stoppe mig i stedet for, at jeg bare taler, så gør I bare det, og Kim, du skriver bare. Jeg skal nok sådan lige holde øje med os, hvis der er et eller andet. Men det vi så foreslog, det var at sige, jamen, hvis vi nu kommer, vi bruger Book Creator, jeg ved ikke, om I kender Book Creator. Og igen også, Christian, hvis du ikke lige vil ind og skulle sige ja, så kan du sådan set bare lige bruge den der grønne en, der hedder Agree, hvis du kan se, at du kan få sådan en op. Du kender den i hvert fald, og Kim, kender du også Book Creator, så vil jeg ikke begynde at sige en masse om den. Der er så ikke rigtig nogen grund til, hvis de sådan, I kender dem. Du kender den ikke, så siger jeg bare sådan lige kort. Book Creator er en app, hvor man ja, kan lave en bog, men det man kan, det er, at man kan lave sådan en helt almindelig bog, som den ene side. Den anden ting er nu, at man kan lave noget, der er sat op ligesom en tegneserie. Så kan man lægge sine egne billeder ind, man kan lægge video ind, man kan lægge lyd ind, man kan tegne i den, man kan skrive i den. Så det bliver simpelthen sådan et multimedieprodukt, man selv kan lave, og som man så kan læse i inde i iBooks, eller man kan få den genereret til en video, hvor det hele bare bliver afspillet. Det er super fint i forhold til, at børn kan lave det. Så vi besluttede, at de skulle bruge Book Creator til at lave en fagbog, hvor de præsenterede noget sådan rent fagligt stof omkring planeterne og himmelrummet. Det andet, det var så, at vi introducerede dem for ChatterKids Picks,
som jeg så igen lige prøver at spørge om det er sådan, at I kender til. Og nu tager jeg lige, hvis jeg kan, tage din den der væk, Christian, så jeg kunne. Der sagde du vist nej, tror jeg. Og så ved jeg ikke, hvad du siger, Kim, om du kender den. Det synes jeg også ligegyldigt, for hvis jeg har et nej, så siger jeg jo ligesom, ah, nu bruger I den begge to, det er så smart, så kan jeg jo meget nemt lige se det, ja. ChatterKidsPix, det den kan, det er, at man har et billede, hvor man kan tegne en mund på, så man bare tegne sådan en streg. Og når man så har gjort det, så får man en mikrofon frem, så når man har et minut til at indtale noget lyd. Jeg vil vise jer et af de her produkter, det kunne jeg jo egentlig også lige gøre nu her, når jeg alligevel taler om det egentlig. Så I lige kan se det. Men det er det, man kan, og så kan man også dekorere den med forskellige sådan nogle, hvad de hedder, nogle af de der stickers hedder de. Og man kan lave rammer, og man kan lave nogle filtre på og sådan, så man kan få det lidt til at se sjovt ud, og så kan man eksportere det som en video. Jeg kan jo prøve lige at vise jer to eksempler på sådan en reklame, de har lavet. Vi har desværre ikke noget fra det der fagbog, de lavede Book Creator, men vi har et par eksempler på reklame. Så I får lige lov at se to styk, tænker jeg her. Lige prøve at få den fra start, den her. Hej, jeg hedder Saturn, og jeg har mega mange ringe. Men der er ingen, der rigtig ved, hvorfor de er kommet. Nå. Men så må jeg tage dig hen, fordi jeg er næsten den største planet på hele, i hele universet. Så kom, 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 kom. Så her kunne I jo sådan ligesom høre et eksempel, eller I kunne se, at de havde den her tegning af Saturn, som de så har givet den her mund, og så har de indtalt, hvad Saturn skulle sige for ligesom at reklamere for sig selv, for det var opgaven. Få planeten til at reklamere, så vi får lyst til at rejse ud til den. I får lige Mars også, så I kan se et andet eksempel. Jeg er Mars. Jeg bliver kaldt den røde planet, fordi jeg er helt rød. Jeg har ingen vand på mig. Jeg har to måner. Den ene hedder Deimos, og den anden hedder Pobert. Så her kan vi se, altså det er jo sådan ligesom to eksempler på, hvor den her, den er jo stadigvæk sådan meget faglig, altså udover den er munter at se på selvfølgelig, så holder de så fuldstændig til at fortælle det, de fakta, de nu ved omkring Mars, mens at dem, der har lavet den anden omkring Saturn, jo rent faktisk har fundet ud af det her med, at fidusen var, at de skulle, at de faktisk skulle prøve at få lavet en reklame, og de skulle få det gjort lidt attraktivt på den ene eller den anden måde. Det sidste, vi så havde, det var Puppet Pals, og nu ved jeg ikke, om I lige kan tage jeres, de der markeringer væk med jeres nej fra før, for så spørgsmålet lige, om I kender dem, fordi så kunne jeg jo være nysgerrig på, om I måske kender dem. Jeg kan se, Christian, du er lige ved at skrive noget. Den første, den jeg lige har vist jer, det var Chatterpix Kids, de lavede i den. Så de to her, I lige har set med Saturn og Mars, det er jo simpelthen, at de har fundet nogle billeder af de to planeter, og det de har udsmykket dem, og de har tegnet den der mund, og så har de, det er bare, fordi så der har er, de indtalt, hvad de nu ville. Der er to versioner nemlig. Der er bare en, der hedder Chatterpix, og en, der hedder Chatterpix Kids, så det er mere bare for en udgave. Det er den, der hedder Chatterpix Kids. Okay. Nu håber jeg, det er... Den eneste forskel er sådan set, at Chatterpix Kids har lidt større knapper og lidt flere sådan præproducerede ting inden i sig. Men ellers er det den samme app. Kan der agtigt samme fungere på samme okay. måde. Okay. Yep. Til at lave eventyr, der foreslog vi dem så at bruge Puppet Pals, som er sådan et digitalt dukketeater, man kan lave... Okay, fint Kim, tak skal du have. Jeg kan lige vise jer to eksempler også på, hvad de har lavet der. Så for der bad vi dem så om at skulle lave de her eventyr. Og her var vi sådan hen undervejs, sådan blevet lidt klogere, fordi nu så jeg ligesom de der to eksempler på det her Chatterpix Kids, hvor det ikke var blevet helt klart for alle eleverne i hvert fald, hvilken type, altså hvilken genre, tekstgenre de ligesom skulle have. Og det gjorde så, at særligt i forhold til det her med, at de skulle lave eventyr, der fik vi lavet et synes jeg i hvert fald, et rigtig godt samarbejde med lærerne, fordi der lavede lærerne simpelthen et meget, meget fint oplæg så til eleverne om, hvad det var, der forventedes. De blev bedt om at lave en sådan et storyboard faktisk til, hvad var det, de ville fortælle om, hvad for nogle billeder ville de bruge, hvad havde de brug for at kunne fortælle det her eventyr, som de skulle fortælle. Og de fik simpelthen ikke lov til at gå i gang med appen før, end at de havde produceret, at de simpelthen på papir ligesom havde fået noteret ned, hvad er det, vi skal, og hvad har vi brug for, og hvordan, hvad er planen for at få lavet det her arbejde. Mens vi så var inde igen der rent teknisk og vise, hvordan er det, det fungerer.
I kan prøve lige at se to eksempler på det. Jeg tror, Nora, er det okay, jeg lige viser i hvert fald den her helt, og den anden viser jeg bare lige starten af. Ja, gør du det. Super. Nu smider vi brændstoftanken. Sæt kursen mod Neptun. Nu lander vi på Neptun. Og så siger jeg, nu er mig og min ven landet på Neptun. Jeg sætter krav på Neptun. Jeg henter lige min bil. Okay, jeg venter her. Ej, et monster. Hvad er der? Skal du komme ind? Jeg redder dig. Tak, tak, min ven. Jeg kører ud og undersøger Neptun. Jeg løber med. Ja, så det var det ene eksempel, og det man jo så kan her, altså Puppet Pals, når man får den som app, den har nogle baggrunde, nogle scener, den har også nogle figurer, man kan bruge, men når man køber, altså i købeudgaven af den, det er en gratis version, hvor man får noget enkelt eventyragtigt noget, når man køber versionen, så kan man simpelthen lave sin egen baggrund og sætte sin egen figur ind, og det er så det, de har gjort, som I igen kunne se her, de havde fået billeder af rummet, de havde fået billeder af Neptun, og de havde fundet de her rumvæsener og flag, og hvad de nu ellers havde gjort, ikke? Og så indtaler de simpelthen og animerer den, altså ved at simpelthen at flytte figurerne rundt. De kan også gøre dem større og mindre. Jeg vil lige kort bare lige vise jer den anden. Den er ikke så interessant, fordi de gør ikke rigtig noget. Her er der jo bevægelse på, men den anden simpelthen bare lige for, at I kan bare lige se helt kort, at de også jo så kan tage billeder af sig selv, og dermed selv deltage. Jeg hader jer. Pas på, jeg vil skyde jer. Nej, det må du ikke. Hvis du vil. Den kører sådan her meget lang tid, hvor de bare står der, og så kommer der noget. Vi lever efter et nyt. I kan se her, de er jo sådan mere stille i det, og jeg var ikke med op og introducere dem til det her, men jeg tror på en eller anden måde, de har helt klart lært det der med de der rumraketter, de har en vis lyd, når de sådan ligesom flyver afsted. Er det ikke rigtigt, Nora? Det har I lært dem måske, eller? Jeg er bange for, at jeg kom til at sige lyden en gang, og så smittede det. Det var det, jeg havde på fornemmelsen. Men det er sådan to eksempler på hvordan de så forlader dem, og det er jo vældig sjovt at lave på den her måde. I det her tilfælde har vi så også spørgsmål om, hvordan appen bliver stillet til rådighed. Det kan være, at du bare vil svare på det, Nora. Jamen altså, det er jo klart, at vi kommer enten ud med vores iPad, så der ligger appsene på, dem har vi indkøbt. Men ellers, hvis det er skolens egen iPad, så anbefaler vi jo, at man anskaffer de apps. Altså, vi har en appsliste på forhånd, som vi godt vil introducere dem til. Og så indkøber skolen de apps, og der tager vi udgangspunkt i apps, som vi tror kan bruges fra gang til gang. Sådan at vi tænker, at det er en god app til den her pædagogiske ting, og så er det sådan set lige meget, hvad for et emne man smider ind i, som f.eks. Puppet Pals eller Chatterkids. Ja, det kan man sige, det var jo det andet. Når vi nu valgte det her, så var det selvfølgelig for, at så skulle de gerne have nogle apps, som de også kunne bruge i andre fag, sådan at det vi lavede med himmelrummet var ligesom bare eksemplet, og der hvor man fik det prøvet af og så videre. Og så kunne de ellers gøre brug af det til, hvad end de havde lyst til efterfølgende, og havde fået sådan tre forskellige typer af præsentationsværktøjer. Så det var det generelle. Og så kan I se, så havde vi også en, der hed Solar Walk, som Nora lige vil kunne fortælle lidt mere om, hvis det er. Men det var sådan mere, den var ren. Den passede kun til det her forløb. Så det kan man jo så overveje, hvad man vil på den måde med det her. Jeg tror, der var en til, du havde inde i billedet, Nora. Altså jeg brugte i hvert fald Solar Walk til ligesom at illustrere, hvordan de for enkelte planeter ser ud, og hvor de lå i forhold til hinanden og sådan nogle ting. Og vi havde det faktisk også inde i forhold til at beskæftige os med den solformørkelse, der var stort set inde. Det var faktisk solformørkelse, mens vi holdt teknikmøde, og derfor var det jo oplagt
Og lige at tage med, hvordan sådan en solformørkelse egentlig fungerer, sådan rent teknisk, hvad det er, der gør, at der er solformørkelse. Og det kunne man vise meget nemt på den der SolarWalk-app, og det gav eleverne et klart indtryk af, hvad det egentlig var, der var foregået dengang. Jeg har en fornemmelse af, at det er sådan nogenlunde var det, jeg ville sige om det var det, om det forløb. Nu er I selvfølgelig meget, meget velkommen til, hvis I har nogle spørgsmål eller noget til, eller kommentarer eller noget. Ja, men ellers så kan jeg jo, altså jeg kan også sige, at det var meget morsomt at være derude til de der dage, altså hvor der jo gang i den, og alle ungerne de sidder og leger med hver sin app, og det var det også meget rart, at vi var der til ligesom at kunne gå ind i forhold til undervisning og hjælpe med at få tingene køre. Det var simpelthen et klassesæt, så der var en iPad per gruppe. Ja, de var to om hver iPad, som jo også var super godt, fordi det netop betød, at de skulle samarbejde omkring det her. Og de havde simpelthen et system, så de vidste, hvilken iPad der hørte til hvilke par. Det havde de simpelthen fået dem nummereret. De vidste bare, hvem der havde været og sådan noget. Så det var også super fint. Ja, de har faktisk slået to klasser sammen om et iPad klassesæt. Så det var sådan lidt mere eller mindre hele årgangen, der var med i det her. Ja, og det var anden klasser, der lavede det her forløb. Ja. Men det der så var en af de ting, som rent teknisk voldte sådan lidt et ekstra møde, kan man sige. Det var, at når man nu sidder med alle de her iPads og har alle de her filer liggende på dem, hvad sker der så med dem? Altså, hvordan har vi for eksempel fået adgang til de her film, der ligger nu? Og det var en af de ting, som vi var ude og kigge på. Hvordan kan man bruge Google Apps for Education-kontoen til at lægge film og filer op i fra iPad'en, og hvordan kan vi dele den med hinanden og lave fælles mapper, og sådan at der er backet op. Og det kan man faktisk gøre fra gang til gang, og eleverne har selv styr på det i løbet af ret kort tid, hvordan de lige får lagt en backup af deres film ind i den rigtige mappe. Så det var i hvert fald noget, som lærerne helt sikkert tager bagefter. Den måde ville de bare begynde at arbejde på fast. Og det er så også, hvad vi har hørt efterfølgende faktisk, at de har gjort brug af det her. Altså det har givet dem den der sikkerhed, det at vi var der sammen med det, og altså at de lige var kort blevet introduceret til det, men at det ikke var dem, der havde ligesom ansvaret for det, ved at få det til at fungere i selve deres undervisning. At vi kom, og de bare vidste, vi var der, og så selvfølgelig, at eleverne kunne gøre det, fordi de er jo bare utrolig hurtige til det her, så de jo også bare kunne køre det. Og det betyder, jeg synes, at der var en fordel i det her med, at vi kom med det tekniske, og lærerne stod med det rent faglige, fordi det er sådan set også det, man kan bevare sig videre, når eleverne har styr, har måske nok styr på appstenen og alt det tekniske, fordi det er de bare gode til, men som lærer har man jo stadigvæk sin faglighed, og hele det her med, at man skal få det tilrettelagt, hvordan er det her skal køre, hvad er formålet med det, hvad er det, vi skal have ud af det. Så den styring har man så, men jeg tror, at de her lærer også fandt ud af, at de behøvede ikke nødvendigvis faktisk at have totalt styr på det hele, alt det tekniske for, at det kørte. Det var sådan den ene ting ved, at vi var der. Det andet var, at de jo også fik en mulighed for at stå mere på sidelinjen, end de normalt gør, og dermed så de også nogle ting i deres undervisning, som de ikke nødvendigvis ellers gør, var i hvert fald noget af det, de gav udtryk for. Ja, og jeg vil sige, i forhold til det her projekt her, hvor vi går ind og laver et længerevarende system, hvor vi bruger nogle flere forskellige apps, som lærerne så får ind som et redskab, det gør jo også, at når de står med en team, hvor de siger, nu tror jeg lige, vi laver en sådan en breaker eller et eller andet, så er det lynhurtigt lige at sige, nu laver vi lige en bog, eller nu laver vi lige en Puppet Pals, eller nu får vi lige den her dims, vi har arbejdet med til at snakke i Jatterkids. Sådan at man kan tage delelementer ud af det, og så simpelthen bruge det som altså helt almindelige klasseværktøjer. Ja, det var jo også formålet med det, at de skulle have det som noget, der bare lå, som noget, man bare kunne bruge. Lige præcis. Jep, men det kan være, at du bare vil videre til tv-produktionen. Ja, det kan jeg godt. Har vi været igennem? Ja, det var det, jeg sådan havde at sige godt omkring. Yes. Jamen her i de større klasser, det var så helt op i valgfagsårgangene. Det var op i 7. og 8. og 9.
at i forhold til åben skole ansøgningerne, der lavede vi simpelthen en ansøgning sammen med skoleledelsen, og i den forbindelse besluttede vi os for at lave en tv-kanal som valgfag. Og det projekt, det var simpelthen, at man ville oprette en tv-kanal på skolen, et hold af elever, som skulle være i stand til at lave deres egne tv-indslag. Ideen var, at man ville dokumentere de åbne skolearrangementer, der ellers var på skolen, for ligesom at sætte fokus på det åbne skolekonceptet. Og det vil sige, at alle klasserne havde jo nok en eller anden forbindelse til noget udefrakommende, der kom enten ind i klassen. Det kunne være en kunstner, der kom ind og lavede et forløb, eller det kunne være, at man var ude sammen med nogle naturvejledere, eller man var sammen med nogle af de andre klasser og lavede noget forsøg der. Så alt, hvad der sådan ligesom gik fra klassen og havde samarbejde med nogen udefra, det skulle så dokumenteres. Og det ville man lave på hver overgang. Og det vil sige, at det her valgfag så bestod så af nogle unge mennesker, som så skulle have fri på nogle timer jo, for at gå ud og optage film. Og så når de så kom ind i deres valgfagstimer, som var 3 timer i ad gangen mandag eftermiddag, jamen der havde de så tid til at sidde og redigere og lægge indslag op på hjemmesiden. Det var ideen. Og afsluttende skulle der så være nogle videofilm, der ligesom formidlede, hvad man havde opnået. Der var nogle færdige film. Og så havde vi også lagt et studiebesøg ind på Jyske Bank TV. Må jeg tilføje noget? Ja, må du gerne. Altså det, som de også gerne ville med det, at forlade det her TV, det var at være ude i alle klasserne, var simpelthen at få en større bevidsthed omkring, en kultur omkring åben skole helt generelt. Så der var ligesom en målsætning for både valgfaget, men også for hele skolen, det at være med i det her projekt. Yes. Ligesom sidst, der brugte vi den her praksisnære arbejdsmetode med at gå ind og lave nogle idégenereringsmøder. Først og fremmest med ledelsen, men derefter, da vi så skulle til at i gang med den lærer, der var koblet på. Og se, om vi kunne få nogle idéer til, hvordan vi skulle køre det her kursus af. Og der var en lærer, der blev tilknyttet, og vi mødtes og gik i gang med at lægge en plan for det. Og så lavede vi en plan for den her lidt længerevarende, for det er lidt længerevarende forløb, det var et helt skoleår, hvor vi lavede nogle aftaler om, hvornår vi skulle komme ud, hvad det var, der skulle være lavet i mellemtiden, hvad det var, vi skulle fokusere på, og til at begynde med havde det jo meget at gøre med den tekniske arbejde på iPad'en i forhold til at producere film. Vi valgte simpelthen at lave optagelserne via iPads. Der var så en af de unge mennesker på holdet, som selv lavede film i sin fritid og havde professionelt videoredigeringssystem på sin computer. Og han fik sådan lov til at lave meget redigeringsarbejde, i hvert fald det sidste redigeringsarbejde, for ligesom at give det hele sådan et samlet indtryk. Men ellers så var det jo et spørgsmål om, hvem der nu var ude og lave filmene, og så hvordan det sådan lige blev lavet. Og vi kom så ind som konsulenter undervejs og gik ind og forholdt os til jamen dels tekniske måder at gøre det på, men også dels sådan den mere sådan filmtekniske måde at arbejde på. Og Nora, må jeg igen tilføje? Beklager. Okay, tak. Ja, det var bare det her, samtidig med at vi selvfølgelig bruger nogle af de samme teknikker, som vi havde i det andet, jeg lige fortalte om, så var det her alligevel et eksempel også på en anden måde at arbejde, fordi i det første eksempel havde vi her fra Vifins side simpelthen fået nogle penge til at prøve at udvikle på, hvordan kunne vi lave den her kompetenceudvikling. I det her tilfælde, så er det jo sådan et eksempel på, at i det her tilfælde Vindingsskole gerne ville lave noget omkring noget, og vi kunne have lyst til at lave noget sammen, så vi satte os og sagde, jamen skal vi ikke prøve, om vi kan lave et eller andet til det her åben skole, og så genererede vi idéer, og så gik vi ind som netop den der projekt
organisation og siger, jamen, så skriver vi ansøgning. Vi står for at få skrevet en ansøgning og håber så, at vi får pengene. Så det er bare lige for at sige, det er sådan en anden måde at prøve, at man kunne arbejde sammen med os med at sige, vi har en dødhamrende god idé. Har I lyst til at lave den sammen med os, og kan I finde et sted, hvor vi kan prøve at søge nogle penge til, at vi faktisk også kan køre det her? Præcis. En af de ting, som fyldte rigtig meget i det her, det var, at vi fik et virksomhedsbesøg. Og egentlig havde vi forestillet os, at man måske kunne komme på besøg hos de to regionerne, eller måske noget DR og sådan noget, men de er lidt svære og lidt tungere at danse med, hvis man kommer sådan lidt udefra og gerne vil se, hvordan det ser ud. Men så var der nogen, der havde fortalt os om, at Jyske Bank rent faktisk har deres egen tv-kanal. En intern tv-kanal. Og det mindede meget sådan i struktur lidt om det, som Vindings Skole gik efter med også at have sin egen tv-kanal. Så vi spurgte, om vi måtte komme op og se, hvad de lavede, og de var rigtig, rigtig søde til at gå ind og tage os under deres vinger og vise os, hvordan produktionen så ud. Vi havde en hel dag derop, hvor vi så, hvordan de arbejdede, eksempler på, hvordan de forholdt sig til, hvordan de skulle lave film. Og så prøvede vi simpelthen at lave nogle filmoptagelser. Dels med at komme ud og lave nogle øvelser, hvor at man selv skulle stå med det store kamera og lave interviews. Så der var mikrofonholder på, der var en interviewøvelse. Og så bagefter ind i redigeringsrummet, hvor man kunne se, hvad sker der så, hvis vi tager de her filmklip og så klipper sammen. Og tricket var så det der, at man lavede en voxpop, hvor man står og siger, er det rigtigt, at sådan og sådan og sådan, stille spørgsmål, og så hive mikrofonen over til interviewofferet, som så svarer på noget. Det vi så har gjort, det var, at vi har klippet to forskellige videoer sammen. Dels nogle spørgsmål, som de svarede på, og dels nogle helt andre spørgsmål, som vi så klippede ind. Så det vil sige, at det var også sådan en øjenåbner over for de her unge mennesker, at man kunne se, jamen det er meget, meget nemt at lave en type svar på noget, og så bagefter gå ind og manipulere med de svar ved at lade som om, man stiller nogle helt andre spørgsmål. Så på den måde der, så var det sådan en idé til, jamen altså dels så er det jo, der er noget teknik med at lave det her arbejde med at få optaget filmene og forskellige vinkler og optage mikrofonholder osv. osv. Men samtidig er der også en helt anden ting i det, nemlig det der med, at man jo manipulerer, når man laver film. Altså i den måde, man klipper det på, og i den måde, man tænker det på, der kan man nærmest fortælle en hvilken som helst historie. Så det var en meget, meget sjov måde at gøre det på. Og så også det her med at lave forskellige virkemidler, som f.eks. lægge tekst under sin video, eller komme ind og lave voiceover på. Skal der være en vært, eller er det noget, man... hvordan præsenterer man den historie, man er i gang med at fortælle, når man laver en film? Jeg kunne godt tænke mig lige at vise jer en af de film, de lavede. Jeg ved ikke, kan du finde ud af, hvor den ligger? Skal jeg lige finde den frem? Ja. Ja, tak. Mm. Den er ikke så lang, men det her det var en af de mest vellykkede film. Det, der så skete, det var, at Jyske Bank så de film, de havde lavet, og gav sparring. Og det kan jeg lige vende tilbage til, når vi lige har set filmen. Har vi sådan en lille bagtank med, at der er noget samarbejde. Samarbejde helt vildt om at slæbe en masse meget store stykker træ op. Men det er fordi, vi har snakket om, hvad der skal til for at gøre bordet stærke. Og vi har set en film fra Nørd blandt andet om, hvordan man bygger. Nu skal de så prøve at bygge en bro selv. Og de skal kunne forhåbentlig bære dem selv. Vi er i gang med at finde noget brænde til vores bro. Hvad skal det bruge brug til? Det gælder om at have en god brug. Are you getting any younger?
for at blive tjekket, hvor vi skal samarbejde. Jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Det var mig, der lige pausede, Nora. En rå udgave, vi har fået fat i. Jeg har været inde og hente det inde på deres fælles Google-drive. Men det kunne godt se ud som om, at den her, det er vist en af de versioner, der ikke har fået den sidste redigering med. Yes. Men hvis vi går her tilbage og kigger, så det vi kan se på den her film her, det er, at de jo arbejder med en masse forskellige ting, blandt andet i begyndelsen af filmen, hvor man kan se, at det bliver optaget nedfra, og man ser sådan en masse af de her støvler, der går forbi. Og det, som en journalisten, som sad op på, på Jyske Bank TV, gik meget op i, det var nemlig de her kameravirkemidler, altså de der fortælletekniske virkemidler, som gik ind, som de brugte. Og det vi kan høre her, det er, at man kan jo ikke høre interviewspørgsmålet blive stillet. Man hører kun svarene blive givet. Og det er jo, så skal de jo kunne fortælle en historie for sig. Og det var også en rigtig fin måde at... altså, nu var det nogle gode interviewoffer, de havde, kan man sige. Så der kunne de svar, som de gav, de kunne faktisk fortælle historien selv. Alternativt, hvis ikke man har det, jamen, så er man jo nødt til at gå ud og lave en anden historiefortælling, og så kan man jo skue ind med en værtrolle eller en voice-over, som ligesom fortæller historien undervejs. Så de lavede nogle forskellige ting og har arbejdet med det. Og det gør jo så også, at i dag, hvor vi så går ind og måske har nogle andre filmprojekter kørende, også på Vindingsskolen med blandt et kortfilmprojekt, jamen der er de trygge ved mediet. Mange af de børn, der har gået på det her valgfag, går så i de her klasser, hvor de så måske har nogle nye filmforløb. Og der er det helt tydeligt, at der er den viden, som er blevet opsamlet på de her valgfag, jamen den er lynhurtigt spredt ud i resten af klassen. Så det er altså, det er i hvert fald tydeligvis, at det ikke er et medie, man er bange for længere. Nu nævnte du lige indledningsvis det her med, at vi også har været lavet op her i år, så lige at lave et helt kort forløb. Kan være, du vil sige noget om det, tænkte jeg. Ja, lige præcis. Altså, det er jo også det, jeg lige nævnte nu her, at vi har også været oppe og deltage i et kortfilmsforløb, hvor det går sådan lidt mere ned i materien fagligt, med at de skal lave en film over et tema, og så skulle de så gå ud og prøve i nogle grupper og finde ud af, hvordan vil vi så fortælle den her historie, vi har fundet på. Og det er jo sådan mere fiktion, altså filmfiktion. Og det var nogle barske historier, sådan nogle teenager, de kan finde på, at de vil fortælle, når de skal ud og lave en film. Og derfor så skulle virkemidlerne jo også være tilsvarende, effektive. Så det var jeg op og lige hjælpe dem med at sådan få guidet lidt ind til, hvordan de ville kunne fortælle en historie effektivt ved hjælp af de her virkemidler, de har. Der er mange, som stillede nogle benspænd op for sig selv, sådan rent filmtekniske benspænd, såsom at de ville kun fotografere ben og hænder til at fortælle opgaven. Eller nogen ville ikke have lyd på, altså reelt lyd, så det ville skulle fortælles ved hjælp lidt eller stumfilm, men med musik i stedet for at. Så de havde alle mulige former for fiktive, altså for filmiske virkemidler, som de ville bruge. Og der var jeg så op og hjælpe dem med sådan at få justeret ind, hvad der kunne fungere, og hvad der ikke kunne fungere. Ja, der havde vi jo, altså vi har jo også vores kollega Jakob Knudsen, som også var med i det her, og var op også og præsentere nogle apps, som man kunne bruge til også at lave nogle forskellige virkemidler med, altså sådan, at det ikke kun blev det rene kameraføring, men også hvordan de kunne lege, men nu ved jeg ikke, er jeg ikke helt sikker på, hvad han egentlig fik ind, fordi der var lidt med, hvad der kunne installeres på deres iPads, men det, vi havde i hvert fald nogle idéer om både noget actions ting, der kunne laves, og noget sådan noget, hvad hedder de, Noah?
Jamen, sådan nogle tegneserieformater og nogle forskellige... Ja, de der gamle, nogen uden lyd på netop. Stumfilm ja. Og så videre. Men det sjove var lidt, at til de små klasser, der er de der tekniske, filmiske apps, altså som går ind og laver actionsekvenser, eller superheltesekvenser, eller stumfilmsekvenser ind i deres film og bruge til at arbejde med, de er meget populære. Fordi det giver et vanvittigt flot indtryk med det samme, og man kan lave alt muligt magi ved hjælp af en iPad. Men når vi kom herop i de lidt ældre, så var det i virkeligheden nogle lidt andre virkemidler, de gik efter, kunne jeg mærke. Altså, de gik efter at fortælle en historie, og de ville selvfølgelig gerne have realismen med, men det var ligesom meget med stemninger og sådan noget. Så, og det vi fandt ud af, det var så også, at de iPads, som de havde på skolen, de var lige sådan midlertidigt sat ud af spillet med nogle passwords. Så vi endte simpelthen med det her filmhold at sige, at der kørte vi Bring Your Own Device. Fuldstændig rent. Så det vil sige, at det var elevernes egne mobiltelefoner, der blev brugt til at optage. Hvis de havde et GoPro-kamera derhjemme, så blev det brugt. Hvis de havde et digitalt kamera, så blev det brugt. Og så redigerede de på deres egne computer i det program, som de selv følte sig tryg i. Og det var en fantastisk oplevelse at se, at eleverne simpelthen bare ved hjælp af den PC, de i forvejen har med i undervisningen, havde adgang til selvfølgelig iMovie. Mange havde iMovie på deres Mac, mange havde Movie Maker på deres PC, eller så har YouTube sit eget videoredigeringsværktøj, så alle kan få gang til videoredigeringsværktøj. Og nogen havde sådan mere professionelle versioner. Og nogen gjorde det simpelthen direkte på de bærbare enheder, de havde. Så der blev lavet film, og der blev lavet det var nogle rigtig spændende forløb, og rigtig spændende idéer, de var ude i. Ja, og jeg kan se, Kim, du er i gang med en kommentar. Men det var i hvert fald et rigtig spændende projekt at være med i det her kortfilmsforløb også. Og det var et forløb, som der ikke var søgt penge til. Det ved jeg ikke, om du kan huske, hvordan det var, at vi fik det i stand, Lancelotte. Jamen, altså det var faktisk en opfølging på, at vi havde lavet det andet. Det var to dansklærere det var 9. klasse, var det ikke, Nora? Jo, ja, det var det. Som skulle i gang med de her kortfilmer og havde arbejdet med det før sommerferien og skulle arbejde videre. Og de var simpelthen blevet foreslået af deres leder, Karen Bull, at de skulle kontakte os for måske at få noget hjælp ind til det. Så der købte de os simpelthen ind til, at vi kom og var med i 4 timer eller noget af den stil, hvor vi så netop lavede de her ting, og igen så fokuserede de ligesom på, at det skulle også være en del af, at deres lærere, de to dansk lærere, så også blev opkvalificeret i forhold til at kunne arbejde med en mere praktisk tilgang til at få lavet sådan nogle kortfilm en anden gang. Ja. I forhold til det her med at finde de tekniske hjælpemidler til at lave film, hvis det er noget, I er interesseret i at komme i gang med. Så, altså, YouTube har sin egen videoredigeringssekvens. Den er lidt grovkornet, og det bliver måske, det kan godt være, at de film, man kan lave, ikke ser så elegant ud som med mange af de andre. Men det kan lade sig gøre, man kan sætte film sammen, lægge lyd på, lægge tekster, overgang, alt det der. Og det ligger jo inde i apps, Vejle, fælles Google Apps-kontoen. Derudover så er der også SkoleTube-adgang, og i SkoleTube ligger der MovieCut, som er også et online videoredigeringssystem. Og derudover, som du skrev, Kim, så er der i SkoleTube et abonnement til Pinnacle-appen til iPad, og det er en topprofessionel videoredigeringsapp. De fås ikke meget bedre, og den fylder ikke super meget i forhold til så mange andre videoredigeringsapps til iPad. Og der kan lægge flere lydspor på og masser af overgange. Så den er tilgængelig, når man logger ind med sin SkoleTube, så har man også adgang til at logge ind i Pinnacle-appen på iPad'en. Så der er rigtig, rigtig mange gratis muligheder for at komme i gang med video.
Og så skal det jo altså siges, at de unge mennesker er jo rimelig godt spændt for, hvad teknik angår, og har sandsynligvis noget på deres egen PC, som de kender og foretrækker. Så er det storyboard. Ikke et program, har vi ikke lige umiddelbart. Nej, vi har ikke et program, men det de gjorde op i kortfilmsprojektet var, at de lavede sådan et, og hvad har jeg altså glemt, hvad det var, de kaldte det her, men i stedet for at tegne storyboards med, hvad der skal ske, så gik de ud og tog billeder og lagde ind, og så de simpelthen lavede deres eget billedbaseret storyboard. Det vil sige, at de gik ud og tog nogle billeder af nogle locations, eller nogle setups, eller nogle situationer, hvor de sådan ligesom stod og sagde, okay, så sker der det her, og det her, de her personer, der gør, ikke? Og så brugte de dem som udgangspunkt for at tilrettelægge deres film og deres optagelser. Og det, hvis man vil have det sat op som et storyboard, ligesom et storyboard, det der tænker jeg ligesom en tegneserie, at man kan lægge det ind, så er Book Creator faktisk en relativt nem måde at komme i gang med. Book Creator kan lave sider med billeder og tekst og lyd for den sags skyld også, så man allerede der, og man kan også lægge videoer ind, så at man i Book Creatoren kan faktisk lave sin interaktive sådan mock-up af, hvad det er, den her film, den skal kunne. Man kan lægge små videoklip ind direkte fra iPad'en, man kan skrive tekster og lyd, og den har faktisk også en tegneseriefunktion, det vil sige, at man kan sætte det op i tegneserieformatet, ligesom strips, og der kan man også lægge lyde ind, og man kan også lægge talebobler på, og man kan også lave farvelade derinde, sådan at i Book Creator burde man kunne lave en mock-up til en film, altså et storyboard til en film, simpelthen ved at bruge billeder, i stedet for at sidde og tegne det. Så det vil jeg umiddelbart vurdere, vil være et rigtig godt sted at starte. Yes. Har du nogle kommentar om arbejdsmetode, tidsplan, læringsmål? Nej, det har jeg ikke. Ja, vi er jo også ved at nærme os, at vi så ligesom skal lukke ned igen, hvis det er. Så vi kan jo lige lægge an, om der er nogen, der har nogle yderligere spørgsmål, fordi så kan vi jo godt lige tage dem op her til sidst. Ja, okay, der var lige noget med indkøb af teknik til det her med lyd. Der var en lille ting, som vi vurderer meget vigtigt, når vi laver video. Det er det her med, at lyden fra en optageenhed, om det så er en iPad eller en mobil eller hvad det nu er, der sidder lydkilden i selve kameraet. Og det vil sige, at i det øjeblik, man går ind og optager en lyd, jamen så er den tæt på kameramanden og langt fra skuespilleren. Og der gør vi det, at vi har indkøbt nogle trådløse mikrofoner i et andet projekt, og det er nogle meget dyre, høj kvalitet Sennheiser trådløse mikroports. Og så har vi fået en lille bitte batteridrevet guitarforstærker, som lige kan sidde i lydporten på iPad'en, og så er der simpelthen real lyd fra 20 til 50 meter væk direkte ind i porten til iPad'en. Og så kan man begynde at optage på lang afstand og stadigvæk få lyden med fra en dialog for eksempel. Så det er sådan nogle tricks, vi har. Og det anbefalede vi simpelthen vindingsskoler at købe sådan et sæt. Så det var sådan investeringen i teknik. Ja. Ja, og ellers så siger jeg bare lige, at ja, Kim, du spørger, om vi får, om I får mulighed for at få adgang til webinaret her. Og det gør I. Vi gør simpelthen det, at vi, nu har jeg jo optaget det, og så sender jeg simpelthen linket til jer. Ja, og i den forbindelse kan vi også lige sende et link til, hvis det er, at I skal vil have navnet på den der lille forstærker og de to trådløse mikrofoner. Så kan vi lige sende et link ud til jer. Fordi det er et uvurderligt redskab, når man skal lave videooptagelser. Og det er vel også sådan, Nora, er det ikke, at, og det kan godt være, du sagde det, jeg lige sad og var koncentreret om, jeg lige skulle huske at også reklamere på vores næste webinar, men at man vel godt lige kan få lov til at låne vores sæt, hvis det er, så man gerne vil prøve af, hvordan det fungerer, og hvad man får ud af det, før man begynder at investere. Det
Det kan man, og det er ikke det eneste, vi har. Vi har faktisk også en kabelmikrofon, som sidder direkte i iPad'en, og den bruger vi til at gå ud og optage interviews med i støjfyldte områder, fordi iPad'ens egen mikrofon, den er meget finfølende, hvorimod den her, den er meget målrettet stemmeindtaling, så hvis man bare sidder og indtaler i et lydtomt rum, jamen så er det ikke særlig god lyd, men hvis man er ude i et støjfyldt lokale, så optager den kun den stemme, man peger på, og meget effektivt. Vi har også købt sådan et lille cover til iPad'en, som er beregnet til at sætte på et kamerastativ. Og med et professionelt kamerastativ, så har man lige pludselig sit eget optaget i studio, og kan skifte imellem, om det skal være mikrofonen, eller om det skal være den trådløse mikrofon, eller om det skal være kameraens eget indbygget mikrofon. Så med det går vi faktisk ud og laver rigtig gode videooptagelser på tiden. Kim, jeg tror, vi plejer bare at være flinke og låne vores udstyr ud, sådan gør vi ikke, Nora? Hvis det ikke bliver brugt af andre, så ring til os og spørg, om I kan låne det til et projekt. Og hvis det så er noget, der er over længere tid, jamen, så kan det jo være, at I skal ud og investere i jeres eget. Ja. Jeg sender jo også lige den her PowerPoint, som vi nu har kørt sammen med optagelsen i morgen. Og der på det sidste slide der er det så sådan, at der lige er kontakt, eller i hvert fald mail på Nora og mig. Og så har vi også lige refereret hen til vores hjemmeside og til Facebook, hvor vi generelt sådan fortæller, hvad det er, vi går og laver. Men I er i hvert fald altid velkommen til lige at kontakte os, hvis der er et eller andet, I bare gerne lige vil høre om, eller tænker, kan det her måske lade sig gøre, eller hvordan er det med sådan og sådan. I forhold til det her med priserne for vores konsulentbistand, så har vi en intern timepris her i kommunen, der hedder 350 kroner per time. Og så er det altså sådan, altså som jeg også kan høre, så nogle gange, altså vi, det er det, vi tager, hvis vi har købt ind til en opgave. Nogle gange, så er der jo også nogle ting, hvor vi tænker, det her, det kan vi også gaine lidt af, ikke? Det får vi også noget ud af, så det vil vi i virkeligheden gerne bare ud og prøve at lave sammen med jer. Så det er altid sådan lidt, at vi vurderer også, at det her noget også, vi gerne lige vil poste noget i, fordi det lyder faktisk spændende, og det kunne være interessant for os. Så kontakt os altid og sig, hvad er det her, og hvad kan vi finde ud af i fællesskab her? Fordi det er ikke sådan, at det er bare helt fast og navlfast, sådan her er det, men det var sådan prisen i hvert fald i udgangspunktet. Det koster heller ikke noget at ringe og snakke med os i hvert fald. Nej, det gør det helt sikkert ikke. Eller mail os. Så det skal I bare gøre. Super. Ja, og så som sagt, nu stod det noget tid der, men i hvert fald, hvis I nu har nogle kolleger, eller nogen I kender, der måske kunne være interesseret i vores næste webinar, så det er jo den 31. oktober, og det handler så om den her online læringsplatform KidSim, som er beregnet til modtageklasserne, aldersgruppen 8-13 år, tror jeg det er, det handler om. Og så har vi 1. december, eller deromkring i hvert fald, så har vi som sagt det her om robotterne, vi har været ude med i børnehaven, men som er igen en arbejdsskabelon, som vi gerne vil bringe med ind i skolerne. Det vil så være indskolingen igen, at det kan blive interessant for, hvor vi gerne vil ud med nogle robotter også. Og der forventer vi igen at måske kunne køre sådan noget pilotforløb, så man får mulighed for at bare sige, det vil vi gerne være med i det der at prøve af, uden at det er noget, der kommer til at koste ekstra for jer. Yes. Er forventningen. Det håber vi i hvert fald, det arbejder vi på lige nu. Det er godt. Ja. Jamen, tak for denne gang så. Ja, tak for nu. Det var dejligt, de kom faktisk. Det var vi glade for. Ja. Og vi mailes lige ved. Ha' det rigtig godt begge to.